min oplevelse med når jeg synes en guitar er god, så er det når den vil spilles på. Den behøver ikke være billig eller dyr eller noget. Hvis den vil spilles på, det er et meget mærkeligt begreb egentlig, men jeg synes jeg har oplevet, når jeg sidder med guitar, så er der nogen, som sikkert lyder pisse godt og sikkert er svinedyre og sådan noget, men det ikke rigtig inviterer til at blive spillet på. Og så er der andre guitarer, hvor det bare vælter ud med gode idéer allerede første gang man sidder med den. Jeg har jo kendt Tim i efterhånden mange år. Og en dag så Tim han kommer ind med sin gamle 1967 SJN og spørger mig om den kan justeres og laves. Det kunne den ikke. Og det kunne den ikke. Nej. Den var simpelthen færdig og skulle på pension. Og så slynger jeg bare ud i luften, vi skal da bare have lavet din egen signaturguitar. For sjov. For sjov-agtigt, ja. Fordi ingen af os troede, det rigtigt kunne lade sig gøre. Ja, det tror jeg. Og så en dag går jeg på strøget, og så ringer Tim til mig. Og så siger han så, Peter, jeg skal på tur her lige om lidt. Og jeg tænkte på, at vi snakkede om det der signatur. Tror du, det kan lade sig gøre? Og gerne inden for 2 måneder. Og så tænkte jeg bare, jeg kan da prøve at finde ud af at se, hvad man kan. Vi fik først nej, ikke? Vi mange første gang, vi prøvede. Hvis der nogen skulle have en signaturguitar, så synes jeg, at det skulle være Tim. Jeg mener, at han er absolut en af de største sangskrivere herhjemme. Og jeg synes, at det er fortjent, hvis det kunne lade sig gøre. Derfor så blev jeg ved med at kæmpe for det. Og til sidst så lykkedes det. Gibson fik Tims gamle 1967 SJN over på fabrikken. Fordi det er faktisk en model, som de ikke har lavet i rigtig mange år. Jeg tror faktisk ikke, de har lavet den siden dengang, at de lavede den i 60'erne. Hvilket er mærkeligt. Det er, ja, det er både super guitar. En fed guitar og smuk guitar. Så fandt vi ud af, at nu havde de lavet en prototype klar til Tim. Og vi troede jo ikke selv på det sådan lidt, så det var sådan lidt, hvordan har de nailet den, eller... Ja, de ville ikke sende os billeder. De ville ikke sende os billeder og sådan noget. Så det var sådan lidt, hvad er det for noget, de har lavet? Er det en mandolin, de har lavet? Eller? Med cutaway. Ja, med cutaway. Det gik bare stærkt lige pludselig, og så tog vi over til fabrikken. Respekt for de her mennesker, deres håndværk, fordi det er ikke bare at trykke på en maskine, og så spiller man en guitar ud den anden ende. Rigtig mange mennesker ind over. Ja, og mange stop. Now, when the guitars come out of the first day area, they get hung up on our line over here, and they get sprayed with 7 coats of lacquer. We try to shoot for 1 mil of thickness for every coat, so it has roughly 7 mils of lacquer on it. Altså noget af det, som jeg synes faktisk var lidt skægt, det var hende der, den gamle dame, som har indgraveret alle hummingbirds-slagpladerne, ikke? Det er hende. Står hun der på hvad? 40-20 år i træk, eller hvor mange år. Kun lavet slagplader. Kun hummingbird slagplader, og det er hende. Du ved, så er der en flok tøser der og lavede de der... Og så den, hvem der står og malet, og der var mange ting. Og så er der selvfølgelig få maskiner, hvor de ikke gør det i hånden. Men alligevel maskiner, som... Kan gøre det meget mere præcist, jo, end du kan i hånden i dag. Meget mere præcist. Ja, det var med selve fretboardet og sådan nogle ting, det er jo helt uhyggeligt. Så. Ja, det var bare skideskægt at se, hvor meget arbejde der egentlig ligger i det. Ikke? Fordi jeg tror, for de fleste mennesker, de mennesker, som ikke spiller guitar, der er det jo for fanden bare en kasse med en pen i, ikke? Og så 6 drenge på. Men det er det, det er det ikke. Det er meget mere end det. We're just gonna come this way and take a right. Mm-hmm. Okay. Right. Wow. All set up. It's like Christmas. Yeah. That's very nice. Whoa! That's very nice. det tog mig lige noget tid
at bearbejde hele det fakt, at jeg havde fået lavet en signaturgitar af selveste Gibson. Du er den første i Norden. Det er rimelig vildt. Wow, this is amazing. Så jeg skulle lige æde hele den ting der. Så, men altså, da jeg sad og begyndte at spille på den, så det jeg synes der faktisk var det mest fantastiske ved det, det var, at jeg kunne ikke holde op. Wow. Der var noget med, at de havde været i deres gamle arkiver og finde sådan nogle specifikationer for at se, hvad man lavede den også inde i med de der, hvad det hedder, de der bracings. De der, yes. Det lyder virkelig godt. Det lyder virkelig godt. Så med en helt sprit nyfødt guitar der lyder den virkelig, virkelig godt. Den der balance, jeg snakker om før, der er mellem bund og top, og selvfølgelig også mellemtonen, den er helt gylden. Altså det er virkelig fint. Det sjove er, at den lyder ikke nødvendigvis fuldstændig magen til den guitar, den er baseret på. Men den har samme karakter og varme og måske præcis de ingredienser, som jeg synes, at Gibson bare er gode til at have i deres akustiske guitar, og grunden til, at jeg overhovedet har Gibson som favoritguitar. It sounds really nice. Oh, yeah. It does this. This bass kind of thing. Yeah. Yeah. Det er det, man kalder for en god guitar. Og det er bare, man kan bare mærke, det er altså super kvalitet. The tuners? The tuners, you like the tuners? No, we need to switch them. We can do that, can we? Yeah. But that's no problem, is it? No, I don't think no, so. Yeah. No. But that's pretty much the only thing that's... It's really, really beautiful. I really like the super lightweight. Den er jo lavet i den serie i dag, som Gibson kalder vintage-serien. Mm. Så den er lige et step up i forhold til en normal standard guitar. Mm. Det er meget, meget tynd, fin nitrocellulose-lak. Lige præcis faktisk Tims signatur her er faktisk efter sigende tyndere end normalt vintage-serie. Og det gør altså noget, at den er virkelig åben og altså boomy, ikke? Altså lyder ekstremt godt. Den her fine guitar, som vi i akustikken er meget stolte af at få lavet i samarbejde med Tim, den kan erhverves den 23. november. Det skal siges, at den er limited, det vil sige, at der er lavet 30 eksemplarer af den. De to af dem er Tims. De er signeret indeni af Tim selv. Den har pre-order-dag i akustikken den 3. oktober kl. 10, når vi åbner. Men for det første high-end guitar, samtidig med, så får du et personligt brev med fra Tim, når du køber guitaren. Du får et certifikat med. Og så måske vigtigst, eller en af de vigtige ting, det er, at der er noget Fishman pick-up system i, for det, jeg bruger jo guitaren meget live, kan man sige. Så. Og der er jo faktisk det system i, som du bruger. Lige præcis. Og med hul i numsen. Tim Christensen, 1967, Southern Jumbo.